Kroppen består af organer, som f.eks. hjernen, lungerne og nyrerne. Hvis man ser på hjernen i mikroskop, kan man se milliarder af hjerneceller eller neuroner. Inde i hver enkelt celle findes cytoplasmaet, som indeholder mange forskellige organeller, det vil sige celleorganer. Et af organellerne er cellekernen. Inde i det findes kromosomerne. Kromosomerne, som blandt andet består af DNA, er snoede og foldede. Det er i DNA'et, at man finder generne.